så træt i dag. Jeg gider ikke høre på dig, Anders Sand. Ej, men hun var så lækker. Og den flot, når han hopper, den var fabulous. Altså, jeg elsker hende. Hold nu mund, Anders Sand. Jeg gider bare ikke høre om dit kærlighedsliv. Jamen, det her ikke. Det skal du lige høre, fordi det er bare mega vigtigt. Nu stopper du! Ja! Det var ikke meningen. Claus like banana. What? Medvirkende, Minian Busman, Mickey Mouse, Anders And, Minian Claus, Idé og Layout, Emma Tranberg Christiansen, Skål Hansen, Cecilie Tyber Knudsen, Location Studie 21. Produktion Billedkunst. Konsulent Lærke Overgaard.